Jakob en intern træningskamp i dag. Jeg spurgte også lige Mathias, men hvad får man ud af at spille sådan en? Nogle minutter i benene. Jeg tror, det er lidt det handler om. Altså, at man skal sørge for at, ja, ikke at blive skadet. Jeg tror næsten, det er det, der er det vigtigste. Og så det er bare det der med at holde ens kamprytme oppe, som gør, at det er måske noget af det, der er det vigtige. Kom ud og blæse dine lunger lidt igennem, og så er det videre. Mm. Hvad hedder det? Landskampspause nu. Mm. Der er selvfølgelig nogle stykker afsted med landshold og så videre. Hvad kan man ellers få ud af sådan en landskampspause? Hvad bruger I den til? Ej, det er jo lidt som jeg siger. Altså det handler jo lidt om, at vi har nogle folk, der styder med lidt småting, som kan forhåbentligvis få styr på det igen. Og så for alle os andre, der... Ja, det handler om at træne lidt hårdt, ikke? Og så samtidig, nu har vi fri de næste par dage, så... Kan vi slappe lidt af det og oplade de mentale batterier lidt, og så i næste uge, så kører vi bare normalt igen, ikke? Ja. Hvis du lige skal se på den periode, I har haft siden sidste landsholdspause, der, mm-hmm. der er jo ret mange af dem her i efteråret. Hvad er det så for en gænge, du synes, holdet er inde i? Jeg synes jo sådan overordnet set, altså det er der jo sikkert mange af de andre, der også siger, altså det er en positiv retning, jeg synes, vi bevæger os i lige nu. Vi ville nok godt have vundet lidt flere fodboldkampe, men det kan vi jo ikke gøre så meget ved lige nu. Man kan så også hæfte sig ved, at vi ikke taber så mange fodboldkampe. Det er jo også en styrke at have som hold, at når man så ikke kan vinde, så i det mindste får det ene point. Jeg synes sådan rent fodboldmæssigt, at det måske ikke fordi, at det har været super prangende i forhold til nogle af de ting, vi har vist tidligere. Men ja, det ville sgu være fedt, hvis vi skulle spille champagnefodbold hele tiden, men det er desværre heller ikke muligt. Og derfor har det også været fedt at se, at vi kan tage nogle sejre, som kommer hjem. Ikke på baggrund af, at vi har spillet vanvittigt flot fodbold, men så på baggrund af, at vi har vist nogle andre ting, som så har gjort, at vi kunne få de tre point. Og jeg tror også, det er det, der er super vigtigt, altså, at vi kan bygge videre på sådan nogle ting. At selvom vi måske ikke har verdens bedste kamp, eller spiller den bedste kamp, at vi så også stadig kan få de tre point. Og det synes jeg måske er noget af det, at vi har vist på det seneste i hvert fald. Så det er jo sådan nogle af de ting, vi skal bygge videre på. Altså, hvis vi kan blande de to ting, at vi spiller flot fodbold samtidig med, at vi kan have krigen hjem, så skal det nok blive godt. Jamen, det er vel lidt topholdsmentalitet, det der med at få noget ud af det på de dage, hvor man ikke måske lige rammer 100%. Det er det helt sikkert. Altså, og det er jo også noget af det, vi snakker om lidt internt nogle gange, at okay, vi kan opmærke, at det kører ikke helt i dag, men så må vi fandme hive det op i os selv, og så løbe de ekstra meter og kæmpe ekstra hårdt, og måske spille lidt grimt til tid, og ligesom vide, okay, så må vi spille lidt mere simpelt, ikke? Så ja, som du siger, det er jo en styrke et eller andet sted. Mm. Du er selv en del af den her defensiv, som har været så god i det her efterår. Kan du prøve at sætte lidt ord på at forklare, hvad er det? Altså, når man bygger sådan en defensiv op, hvad er det for nogle principper, der er kommet på plads? Hvad er det for nogle, altså, hvor meget betyder relationerne? Hvad er det, der er lykkedes for jer, siden at det er blevet så godt som det? Det er måske en lang snak, men prøv at gøre det. Ja, vi kan prøve at gøre det kort. Jeg tror sådan overordnet set, så handler det om, altså hvis man kommunikerer godt sammen, og man lægger en indsats for dagen, så er det også rigtig svært at skabe chancer imod et hold, og jeg synes, det er noget af det, vi har gjort. Altså vi har fået, som du siger efterhånden, nogle rigtig gode relationer op at køre. Jo længere tid man spiller sammen med mange af de samme spillere, jo mere ligger det også på ryggraden et eller andet sted. Jeg synes, det er noget af det, vi har bygget op. Samtidig med, at når der så har været folk, der var ude og indeholdet, der er nogle karantæner og nogle skader, det ene og det andet, men så dem, der er kommet ind, altså, de har også bare... Vi er gode takter, og det er jo noget af det, vi arbejder på træningsbanen. Altså, vi ligesom ved, hvilke idéer og hvilke tanker vi skal gøre til de forskellige situationer, og derfor er det måske også... Jeg vil ikke sige, det er helt plug and play, men altså folk ved ligesom, at den kommer ind i en bestemt rolle, at så er det de ting, jeg ligesom skal fokusere på, og det gør det også et eller andet sted lidt lettere. Så det er måske nogle af de ting, altså, at vi prøver at arbejde lidt med og kigger lidt på. Og ja, altså, så har vi også gode spillere, altså det må man jo også sige, det gør det jo også lidt lettere, ikke? At skulle forsvare godt, og det er jo ikke bare også noget bagved, altså det er jo en præstation også for dem længere fremme, altså at de giver os gode arbejdsforhold, så det er måske der, den ligger. Ja, noget jeg har lagt mærke til, når jeg har set jeres kampe, det er også, at modstanderne også er blevet ops på, at ham der Jacob Rasmussen, han gør det meget godt, så de går også lidt, altså har du lagt mærke til, at de går tættere på dig, de markerer dig tættere, prøver at tage nogle pasningslinjer ud fra dig. Du tænker, når vi har bolden? Ja.
Ja, så jeg tænker, at de andre hold, de ser jo også fodbold, ikke? Så de ved jo også godt, hvad der har fungeret for os. Altså, at vi har haft nogle ting nede bag, som har fungeret godt. At jeg har haft nogle fine bolde frem i banen til Wallis, og et godt spil med Daniel, og også dem længere fremme på banen, og alle mulige andre, der har spillet, ikke? Så det er også klart, at de kommer til at ændre nogle ting, men... Er det noget, I tager med ud på træningsbanen? Altså, så prøv at forsøge at træne nogle andre ting, eller er det, eller fylder det ikke så meget? Nej, altså, vi er jo opmærksomme på, at det kan jo være en mulighed, men altså, man kan sige, at hvis modstanderen vælger at gøre det på den måde, så opstår der plads andre steder, og det er jo så noget af det, vi skal være gode til at udnytte, at hvis de vælger at skævvide deres pres på den ene eller den anden måde, at så opstår der plads andre steder, og det kan også nogle gange være en fordel, at hvis de så går lidt højere op, ikke, at der opstår noget mere plads, hvis vi kan komme ud på den side, så er der også masser af plads, ikke? Så... Jeg ved ikke, om det er jo selvfølgelig noget, jeg tænker over, men altså, det er ikke noget, som jeg ser som et synderligt stort problem. Så opstår der plads for mig andre steder, og muligheder for mig andre steder, så det er bare noget, jeg skal ud og angribe et eller andet sted. Ja. Når I kommer tilbage fra den her landskampspause, så er der 4 kampe tilbage inden juleferien. Ja. 2 kampe i Superligaen og 2 kampe i pokalen. Hvad vil være succeskriteriet for jer i de sidste 4 kampe? Og jeg tænker, succeskriteriet, det kan være at vinde 2 kampe i Superligaen og så gå videre i pokalen. Den er købt. Ja, det er jo altså et eller andet sted, så skal vi, det vil være sådan lidt svagt et eller andet sted, synes jeg, at gå ud og sige, at jeg er med på, at det er nogle svære kampe, vi skal spille, men jeg synes også, at vi har tilpas meget kvalitet, at vi godt gå ud med brystet frem og hovedet op og sige, at vi selvfølgelig forventer vi os selv, at vi gør det så godt som overhovedet muligt, men altså selvfølgelig vil vi også vinde de fodboldkampe. Altså hvis vi spiller med i toppen, så kræver det, at vi vinder de 2 kampe i Superligaen, og hvis vi er med i pokalen, så kræver det også, at vi går videre, så det... Det lyder meget simpelt, det bliver det sikkert ikke, men jeg tænker, det vi går efter. Så nu hjem og lade batterierne op, så er vi klar til en fed slutspurt. Præcis. Her i Brøndby. Fedt. Tak. Ja. Yeah.